Yes. Yeah, man. Du har rigtig mandeskæg. Det kommer snart. Du lærer den snart. Ja, det tror du. 92. Ja, tak. Han vil gerne køre. Har I træk, eller hvad? Vi bare stå der og snakke. Ja, det ved jeg godt. Det er godt, du ikke kan lave noget. Skal du have træk, eller hvad? Ja, det ved jeg. Du er god på at træk, ja. Du har noget for... Thank you.
Ja, ja.